Hvor er du ordentligt? Den der tunnel der nu. Sune, du har drukket. Jeg er på vej ud af motorvejen. Begge, det er ikke den motorvej op. Du er en lille smule. Nej, Paleto motorvej. Ja, det er du en lille smule. Den er nede ved militærbasen. Ja. Great Ocean Highway. Der plejer normalt at være mod højre. Det kan ikke være højere, så død, Sune. Der er omkring militærbasen. Han bare at der var mod højre. Det var den i hvert fald sidst. Sune, jeg forstår ikke, hvordan i helvede du er i live. 89% alkohol i dit blod. Det er fandme ikke sundt. Ja, deltidsalkoholiker. Jamen altså. Det er sgu ikke kun deltid. Sune, jeg tror du har. Ej, hvor ulækker. Hvor er det ulækker. For helvede. For helvede, vil ikke i mine bukser. For helvede. Sune, nu. Nu giver jeg et med dig. Jeg tror, vi er væk. Nej. Jeg har en kammerat, der har brug for din hjælp til noget samfundstjeneste. Hvad? Ja. Nej, ikke det. Alt andet. Jo. Ja, det er samfundstjeneste, alle spiller. Ah, så er samfundstjeneste, det er noget bedre. Der er noget, der er du har tredimens, så... Ja, det er det. Nogen, der vil med og køre efter materialer. Det var fandme det ulækkert. Nu jeg skal se, jeg ved godt, du får regning for at gøre bilren, ikke? Nej, det der, skal vi se, om vi kan få. Nej, det er bare jeg. Kommer jo til os. Skal du tænke på. Nej, det er lige til dig, regningen der ryger. Nej. Hvis de ser, at vi kører rundt vest, så kører de jo efter os. Så går vi bare ud og trækker kniv, og så siger vi ved, og så hvis de går ud, så stikker vi dem. Op i rør med den kniv. Badehotellet ude ved Great Ocean. Okay, det gør jeg. Så vi lige er samlet. Det er fandme ulækker. Så vi lige ud af, hvem der er herfra. Okay, det er bare i orden. Her på højre. Er der en af jer, der har plads til mig i jeres bil, når jeg kommer derud, fordi så vil jeg lige køre videre? Jeg har en 4-dørs. Perfekt. Hvor stiv skal man være for at køre motorcykel? Så skal vi... Nu er jeg lige få sat dig ind i selv her, så finder jeg lige en på nye bukser. Lige on ind der. Ej, for helvede, hvor ulækker. Må få de håndjern af! Ja, jeg skal have den på nye bukser. Hvad, Sune, jeg kigger lige lidt i lommeren her. Nej. Nej. Jeg kigger lidt her. Hold da. Hvor mange kniver har du lige? En til hver ben. Ja, det er min nu. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Du skal med herud. Hvis du lige vender dig ryggen til her, så kan jeg lige tage håndjern af, hvis du lige... Ej. Kraftig ulækker. Så skal du tage alkoholen på ham, ikke, Kloge? Ej, jeg ser fandme ikke til på ham der. Afstand. En eller anden som Sandy. På stationen. Nå, vi er 5 minutter derfra. Nej, det er bare så det, som man henter, når I er færdige. Hvis dig og Alex er 5 minutter fra Sandy. Nej, ikke fra Sandy, fra badehotellet. Okay, fair. Hvordan du tager det her? Jeg har et helt dag.
La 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 la. For det. Ah, Det ser godt ud. det ser lidt Du ud for dig. Du har mistet kørekorten. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Skal jeg lige se, hvad der står til? Og så var der noget med det fart der. Ja. Jeg tror det lovligt. Det var 163, var det ikke det, vi sagde? Jo. Det var jo lovligt alligevel, da. Det er sgu ikke lovligt, når du er spritfuld. Sune, du står fandme til 23.000 i bøge. Det har jeg ikke. Så må du arbejde der. Nej. Hvor meget vil du betale i bøge? 5 kroner. 5 kroner? Ja. Dig, der skulle bruge hjælp i sagen, de er du der stadigvæk. 22 opgaver. Nej, det må tage. Det har jeg så ved. Bare de må 5. Bare de må på. Bare jeg slipper for det. Bare jeg slipper for samfundssynet. Der kommer når du vil gerne have... Ja, der slip. Bøge. Ja, du har bøge. Der kommer lige ind. Nå, nej, der var sgu noget med de kniv der. Det havde jeg glemt. Nej! Og satan, Sune. Har den not været sød mod dig? Lad nu være. Har den not været sød? Så er du jo helt op på 43.000, og så er 40 måneder i spillet. Nej! Sune, jeg har en makker heroppe på en gård. Hvis vi nu siger, at du kan faktisk være flink nok, og du skal selvfølgelig også lige betale for noget rengørelse af biler. Så hvis du får en 20.000 i bøge, ja. Og så får du 15 opgaver op med min makker. Nej. Var det... Jo. Ja, så det er sådan, vi gør det, ikke? 10. 10 opgaver. Du... Ja. Og 30.000 i bøge. Nej, 20. Ej, det er sgu ikke sådan, det fungerer. Eller vil jeg have fat i en autard? Altså ikke forhandlinger, det her. Det er sgu... Eller vil jeg have fat i min autard? Det kan du få. Du har brugt en opkald. Nej. Nu kommer jeg lige ind til det her. Jeg vil have med autard. Jo, nu vil jeg have med autard. Det er sgu for sent. Nu er du... Nej. Du Nej. har kendt. Nej. Jeg vil have fat i min autard. Bare hold da! Er der nogen oppe i Sandy? Lige for helvede. Ellers bliver det bare værre for dig. Nu giver jeg... Ja, Svend, det ved jeg godt. Hvor meget skal vi sige det nu? 20.000 eller 30.000? 20.000 og 10 måneder. Ja. Og følger du lige med herude i bilen? Så kører vi lige op til min det nummer her? Ja. Nej! Nej. Her følger du med her. Giver for mere pjat med dig. Ja, det er den her vej her. Nej, Sune, du skal hen til... Hjælp! Til bilen nu. Så trækker du bare lige der. For hold da. Lad være med at hyve i mig. Så kører vi lige hen til min marker her. Så der er jo buer i den her, så rækken det kommer ikke herom hen. Sune, nu har vi 2 muligheder til det. Jeg har en marker, der har en kostal, og jeg har en marker, der har en skrotplads. Er der skrotpladsen bedre? Det er så kører vi op til skrotpladsen.
Mod Los Santos igen. Modtaget. Pas på jer selv. Så kan du lige hjælpe ham med at samle lidt flydel og sådan lidt. Nej, han brøv. Flyt det nu til... Jeg har ikke sgu da til ham. Hvor er du hen? Lige sted. Det er bare det er lige her. Så. Så er du bare på Bare lige så jeg er klar over, så holder der en politibil med blink på ja, sammen med skrald. Ja. Nu må du... Nu har du ikke noget kørekort med, Sune. Nej. Og det har du ikke i 2 dage. 48 Jeg timer. troede, det var mig, han havde stoppet, men det var det vist ikke. Du skal jo huske, hvis jeg tager dig, hvor du ligger og kører bil, Sune, ja. Så har vi sgu en problem. Jeg kan se, der ligger en pol. Er du, når jeg tager bil? Ja, du skulle heller ikke motorcykel. Pæs også. Så du går bare over og samler noget cola og noget sager nu. Ja, ja. Det er godt, du. Du må have det, Sune. Du må have det, som det ser ud af helvede til. Au! Hold kæft, Sune. Jeg giver høre. Nej, det er en, der var mig ved Trøstpladsen. Hvad? En, der var mig ved Trøstpladsen i Sandy. Ved Lospladsen, ja. Ja, der er for samfundstjeneste. Og hold dig skjult indtil vi kommer. Ej, jeg har ikke noget vest på, jeg har heller ikke noget på mig.